Sigurd og Oscars TV-køkken. Velkommen til Oscar og Sigurds TV-køkken. I dag vil vi vise, hvordan man laver spejlæg på en nem, enkel og god måde, så de smager rigtig godt. Først tager vi nogle æg hen fra køleskabet. Hvor mange æg skal vi bruge, Sigurd? Jeg skal have et. Det var et løbehjul. Ja. Okay. Det vi så gør nu, når vi har taget vores 2 æg, så tager vi her, og så tæller vi fandme lige for lortet. Hvad fanden tænder man for det her? Hvad fuck laver du? Det er sgu sådan her. Flyt dig. Man drejer den, man trykker den ind, drejer den. Så prøv at se. Så trykker man den ind. Sådan. Okay, så skal den lige stå og brænde lidt. Der kan se, der er gang i flammer her. Jeg tror lige, vi skal have noget olie eller et eller andet på. Hvad skal vi bruge her? Der er udsolgt af olie. Der er udsolgt af olie. Der er lidt udsolgt her, så vi bliver nødt til at lave det uden olie. Så, nu tror jeg fandme, at vandet er ved at være varm. Skal vi så se at få lavet den væk? Yep. Så kigger man ikke. Au, for helvede. Der kommer lige lidt skaller med, men det gør ikke noget. Så kigger man lige æggene her. Ej, lækker det ikke. Fy for helvede. Ej, hvor de flotte. Det er de flotteste æg nogensinde. Ja, Se, der er 2 blommer. Lykketræ. okay, så starter man med at putte lidt peber på. Bare en lille smule. Den der kværn virkede ikke. Så nu tager vi en rigtig kværn. Sådan. Godt med peber. Og så er der salt. Det skal nok blive godt det her. Ikke mere også. Så er der nok salt på. Det er et ondt klub. Så skal vi bruge lidt af det her på. Hvad er det? Det er eddike, Oscar! Hvad gang i? Ja! Oscar, det er ikke noget godt. Hvad gang i? Det lugter lort i huset nu. Oscar, jeg tror, vi slår den til mig. Velkommen tilbage efter denne. Vi sprang lige lidt over, fordi der skete et par uheld, men lad os komme i gang igen. Nu når du ser, at æggene er blevet lidt brune ude i siden her, som det er her, skal man lige se, om man kan løfte dem. Når man kan løfte dem, så er det meget vigtigt, så er det tid til, hvor man skal vende dem. Så Høj, hvor stinker. for helvede, det brændt fast. Og stop af. Så skiller man det ad sådan her. Altså hvis det er 2 personer, ikke? Det næste man gør. Jeg tror lige, vi stopper op. Okay, så starter vi igen efter et lille uheld. Der skete ikke noget. Men hvis I ikke kan lugte det derhjemme stinker, så stinker hele huset af eddike. Okay, køkkenet gør. Eddike. Brug det aldrig. Føj for satan. Ægget er blevet sådan helt. Nå, men her, nu man ser blommen, den stadig er blød, ikke? Kan man lige teste, om den er rigtig blød, ikke? Der er man nødt til at bruge hårde metoder, for at, når man tjekker, at ægget holder godt sammen. Og så når man tjekker, ups, ægget holder godt nok ikke godt sammen, så er man nødt til at lave det om igen. Så det her, det holder heller ikke godt sammen. Men i den her udsendelse har vi ikke så meget tid, så vi har faktisk bare tænkt os at spise det her. Det kan vi sgu da ikke, hvor vi skulle salmonella af, Sigurd. Rolig nu, Oscar. Du må ikke sige noget til seerne. Nej, det var lidt dårligt. Salmonella er uddød for mange år siden. Ja, det glemte Oscar helt. Ja, jeg er dum, vil sige. Skal det sige noget ikke igen? Nej, det gør jeg ikke. Nå. Nu ser æggene dejligt friske ud. Oscar, derud! Nu ser æggene dejligt friske ud. Oscar.
meget friske ud. Og derfor har vi tænkt os at spise nu. Så slukker man på panden. Det har jeg allerede set, at min assistent har gjort, som hedder Oscar. Oscar Prise. Nu er vi kommet videre. Okay. Jeg henter nogle tallerkener. Okay. Jeg har en ren tallerken herovre. Den er helt ren, den der tallerken. Prøv at se. Perfekt. Det er der strøget noget. Det var indmærker efter en gammel hund, der prøvede at bolle den. Så nu prøver vi at sætte eddikesmagte, overfyldte saltede spejlæg heroppe på tallerkenen. Okay, Sigurd, du overtager. Ja. Okay, hej igen. Nu skal vi fandme smage på det. Jeg tror, det bliver godt, det her. Så lad os få det over. Så har jeg lige min gaffel, ikke? Og så skal jeg nok starte med at smage på det. Nej, vi smager på samme tid. Okay. Er du klar? Vent lige lidt. Der skal ikke noget med eddike på. Så. Her, der har vi noget. 2, 1. Okay. Vi kan godt det der er meget vigtigt. Det her må I ikke gøre hjemme. Husk nu, vi to er nogle idioter. Vi er nogle sindssygt kraftidioter, som ikke kan finde ud af noget som helst. Så det vi lige har gjort, må I aldrig gøre derhjemme.